Hej alle sammen, i dag der har jeg en haul til jer, og jeg har en pakke, jeg vil pakke ud lidt senere i videoen. Og jeg vil egentlig bare gå i gang med det samme, for der er rimelig mange ting. Den første det er fra LAQ Shield, tror jeg det hedder, hvor jeg har købt en LED-lampe. Så har jeg købt en base coat til gel-lak. Alt det her det er til gel-lak, bare lige. Ja, og så har jeg købt en topcoat fra det samme mærke også, og en farve i Blue Wonder, og det er den, jeg har på min negle nu. Og det har jeg købt ind i Salling, inde i Storcenteret. Jeg tror, jeg kom af med 876. Lampen, den var også rimelig dyr, så det er bare en engangsudgift på lampen i hvert fald. Det næste, jeg har købt, det er en fra min frisør, hvor jeg har købt en milkshake shampoo og en milkshake olie. Og det begge to, det er deres argan oil linje. Og jeg har været rigtig glad for mine milkshake produkter. Jeg har mange af dem, og den her olie, den har jeg haft før, som er rigtig god, dengang jeg havde ødelagt hår. Fordi at jeg havde farvet det alt for meget, så har den gået ind og repareret mit hår og gjort sådan, det ikke var så tørt. Og når man købte den her, den kostede omkring 150 kroner for shampooen og lige omkring 200 kroner for olien. Og når man så købte de to produkter, så fik man også to andre produkter med, og der har jeg så købt valgt en hårspray, volumizing hairspray, og det er vist ikke, det er ikke super hold, det er medium hold. Og en muddervoks, molding mud, sorry. Og den har jeg købt til min kæreste, fordi han bruger voks, og det her det gør sådan, at hans hår det ikke ser så fedt ud. Så har jeg bestilt nogle ting inden for Crazy Factory, hvor de har piercing og plugs og nogle forskellige ting. Min kæreste har også bestilt nogle ting derinde, men dem viser jeg ikke i dag. Der har jeg bestilt den her navlepiercing. Med 4 på den, synes jeg den var rigtig fin. Jeg har 2 piercinger i min navle, så den her vil jeg sætte for neden. Så har jeg købt sådan 2 guld navlepiercinger, egentlig bare helt almindelige piercinger, og så er der en blå sten oppe i enden, som man kan se. Der dem har jeg købt 2 af. Så har jeg købt en med en delfinvedhæng og en lyserød sten i. Det er lidt svært at vise piercinger på kamera. Så har jeg købt sådan en omvendt piercing, som er til det øverste hul, der er sådan en hjerte på, og så er der en sten hernede i bunden. Og det er første gang, jeg har købt en omvendt piercing, så den glæder mig til at prøve. Så har jeg købt en almindelig sølv stav med 2 blå kugler på. Og så har jeg købt 2 sølv med hvide kugler i. Ja, det var alt, jeg havde købt inden for Crazy Factory. Så har jeg købt en Baby Lips inde i Fakta, den var på tilbud til 30 kroner. Og det er i farven Cherry Me. Og den har jeg ikke prøvet. Jeg har prøvet nogle af de andre, men ikke alle sammen. Så har jeg været i Fakta, hvor jeg har købt en 9 Duo Concealer. Og jeg har den i farven nummer 586, og den har jeg givet 150 kroner for. Så inde på nettet, der har jeg købt den her. Den er godt nok brugt, men den var ikke ret meget brugt, og det kan man også se. Og det er Naked 2-paletten, hvis ikke nogen af jer ved, hvad det er for en. Så den fra Urban Decay, og den har en masse glimmerfarver og meget neutrale farver. Nogle farver, man kan bruge hver dag. Så har jeg været i Tiger, hvor jeg har købt sådan 2 poser her til at vaske undertøj i, og de er selvfølgelig pink. Og dem har jeg givet en 10 per styk for. Og så har jeg købt sådan 2 tubepresser. Man kan bruge dem til tandpasta eller creme eller et eller andet, der er svært ved lige at få produktet ud af. Og dem har jeg købt til en 10'er. Og så har jeg købt en citron sådan spray ting, fordi citronen skulle faktisk være godt til ansigtet også, så det er måske en mulighed, hvis den virker, så sæt den ned i en citron og så sprøjte ud. Og den koster også en 10'er. Så var jeg inde i Bilibili, hvor jeg lige var inde og købe nogle hårnåle. Og de er faktisk, selvom der er 200 hårnåle for en 20'er, og de er rigtig stramme, så de holder rigtig godt på håret. Så har jeg været inde i Normal, hvor jeg har købt en Batiste Dry Shampoo i den lyserøde farve. Og den kostede 39 kroner.
Så har jeg købt en almindelig mundskyld, og der købte jeg 2 for 58, fordi både mig og min mor bruger mundskyld. Ikke fordi vi ikke børster tænder, men det er meget ret at have mundskyld en gang imellem. Det hjælper også med at tage den søde tand, hvis man har sådan en. Og så har jeg købt derinde også en EOS læbemad, og det er Honeysuckle Honey True, den grønne. Og jeg har en del EOS læbemad også. Og EOS læbemad, den gav jeg 49 for. Så jeg købte neglefjerner, og det er uden acetone i, og den har jeg givet en 10 for, fordi det er ikke særlig godt for negle med acetone. Og så har jeg købt 2 Essenhejlak og 2 stykker, de kostede 98. Og den ene, det er den her lilla farve. Og den er i farven DJ Play That Song. Og så har jeg købt en rød farve, som hedder Headmistress. Og nu skal vi så til det sjove. Det er unboxing af min store kasse fra BS Cosmetics. Og jeg har købt en del ting faktisk. Eller jeg tror, jeg har købt en del ting. Jeg kan ikke rigtig huske det. Det vil være lang tid siden, det blev sendt. Nu skal jeg se, om jeg overhovedet kan få den åbnet. Så, endelig fik jeg den op. Indeni, der ser den sådan her ud. Der er sådan noget... jeg ved ikke, om man kalder det sådan lidt papiragtigt. Der ligger rundt om for at beskytte det hele. Hernede i, der følger med, der er et sådan kort med fra BS Cosmetics. Der reklamerer for sommer faktisk. Ja, så står der bare om bagpå, hvorhen man kan følge dem hen, og at man kan lave et review på deres produkter, hvad man synes om dem og sådan noget. Og så har jeg min følgeseddel. Og jeg har brugt i alt for $71, må det være. Euro, det ved jeg ikke. Det ved jeg faktisk ikke. Og den første ting, der er her, det er denne her. Og det må være mit børstesæt. Yay! Ja, det er mit børstesæt. Og det ser sådan her ud. Det lugter faktisk rigtig nyt. Jeg ved ikke, det lugter lidt af maling faktisk. Og jeg har købt alle børsterne i lyserød. Lyserød og lilla. Som I kan se her, den er lilla oppe i toppen. Og de er simpelthen så bløde. Det var helt vildt. De er rigtig, rigtig bløde, de her børster. Og i sættet, der er 12 børster med. Kan vi få lov til at se, hvad for nogen der er med. Dem glæder jeg mig godt nok til at komme til at prøve. Jeg har set en masse gode anmeldelser om det inde på YouTube, så jeg tænker, at jeg vil prøve dem, og så jeg kunne få nogle nye børster til min samling. Så er det den her, det er faktisk det, jeg har glædet mig allermest til. Og hernede i var der 3 paletter. Den første palette, der var der i, det er den her 88 farver Tropical Matte Eyeshadow Palette. Og det er bare sådan nogle lidt varme farver. Neutrale farver er der meget af heri. Og lidt farver med sådan lysfarver også, man kan bruge til en masse forskellige ting. Og de fleste heri, det er mat øjenskygge, der er lidt med nogle glimmer i. Så den er jeg rigtig glad for. Den næste er den her 88 farver mat palette. Og det er faktisk ikke alle sammen, der er mat hernede i, kan jeg se. Men det er simpelthen en øjenskygge med nogle forskellige farver, i stedet for bare at være almindelige brune farver. Der er en masse forskellige farver. Og der er nogle af dem med glimmer i, men de fleste det er vist uden glimmer, så vidt jeg lige kan se. Den sidste palette, der er med, det er den her 120 farver palette, og det er 3rd edition. Den første, den ser sådan her ud, hvor der er en masse forskellige farver igen. Jeg glæder mig sådan til at komme til at lave en masse looks med alle de her øjenskygger. Og så nedenunder, det er bare sådan nogle mere kolde farver. Ja.
det var alt, jeg havde for min haul i dag. Der er rigtig mange ting, men det er også nogle, jeg har købt over længere tid. Og jeg glæder mig til at prøve alle tingene, så må I skrive, hvis der er noget, I gerne vil have review på, eller I gerne vil se noget mere af, eller hvis der er en video, I godt kunne tænke jer at se, så må I skrive ned i kommentarerne. Og tak fordi I så med, og husk at subscribe og like og kommentere. Hej!